Hej, i dag skal vi snakke om en hælsporer. 1. Hvad er en hælsporer? 2. Hvad kommer den af? Og 3. Hvordan kan vi afhjælpe den? 1. En hælsporer starter som regel som en betændelse i hulfodscenen. Og når man har haft den der betændelse længe nok, så bliver det til en kronisk betændelse, som gør, at man trækker i knoglehinden. Og knoglehinden, den her er periost, og det vil sige, at hulfodscenen, den trækker knoglen ud i sådan en spids, og det er den spids, vi kalder en hælsporer. Den hælsporer der, den går så ned i det her væv, vi kalder bindevævet, og det er det, der gør så frygtelig ondt, når man går på den. Hvad kommer sådan en af? Typisk så kommer den af, at man er det, vi kalder platfodet, det vil sige, at svangen den er sunket ned, og at man vælter indad på sine fødder. Eller den kan komme af det modsatte, at man har en hulfod. Det vil sige, at man har meget høj svang, høj vrist, og det gør så, at senerne inde i svangen, de bliver så stramme, at de trækker i hælen, og man får det samme som ved platfoden. Hvad kan vi gøre ved sådan en? Det bedste, det vil være at få lavet et fodindlæg, hvor vi løfter i svangen, vi aflaster hen i hælen, og vi løfter i forfoden, og der laver vi sådan det, vi kalder en forfodspilotte. Og den pilotte, den har 2 funktioner. Den har det, at den løfter, så man undgår at få nedsunken forfod, men så har den også en anden vigtig ting, og det er, at den er med til at strække hulfodscenen, således at den faktisk slapper af hen ved hælen. Så det, der er vigtigt, det er at få lavet nogle såler, der er individuelt tilpasset til dig, således at du ikke vælter ind eller ud på dine fødder. En anden ting, du selv kan gøre, du kan bruge nogle massagebolde, så du får senerne masseret, så du får noget blod til. Du kan bruge nogle elastikker, så du får lavet nogle øvelser. Du kan bruge kold og varm omslag på, så du får noget blodcirkulation ned til området. Og du kan lave nogle forskellige øvelser. Det var det, jeg havde at fortælle om hælsporer i dag. Du kan altid, hvis du vil vide mere, gå ind på senzone.dk og book en gratis fodanalyse.